Hej alle sammen, i dag vil jeg lave et batteri ligesom det her, der fungerer sådan her. Man putter den ind her. Bum. Springer den. Du kan starte med at putte en automat her. Altså 2 røde sten hen, en til siden. Skal lige gøre noget. Dang. Altså 2 røde sten her. Skal lige se. Dang. Dang. Hen på 3. Og sådan her. Det her, det skal gøre meget hurtigt. Du skal sætte faklen, og så slukke den igen meget hurtigt. Og så kan vi lige gøre det til net. What? Så kan man jo time. Sæt. Bam. Hvad sker der? Der er sikkert mellemrum. Sådan. Så kan I lave et batteri på den måde. Meget flot. Det bliver bare brugt ret hurtigt. Jeg synes, det er ret flot. Bum, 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 ja. Det var så det. Vi ses.